Hej dejlig dig, og velkommen til endnu en episode af Energi og Intuition. Der sker så umådeligt mange ting i den her verden, og i livet generelt. Så nogle gange er det måske meget fedt lige at få en reminder over, hvad er det egentlig, at vi kan kontrollere, og hvad kan vi ikke kontrollere. Fordi jeg ved ikke med dig, kære lytter, men jeg er i hvert fald tit kommet til at tage mig selv i og blive irriteret og frustreret over nogle ting, jeg faktisk alligevel ikke kan gøre en skid ved. Og det tager bare sindssygt meget energi, i værste fald vrede, frustrationer, kederlighed, frygt, især frygt, som jo påvirker meget negativt, og for nogle ting, som man alligevel ikke kan kontrollere. Så spørgsmålet kan jo være sjovt at tænke, okay, hvad kan jeg så faktisk kontrollere, og hvad kan jeg have fokus på, når der er en masse ting omkring en, der kan synes fuldstændig forfærdelige. Havde du spurgt mig for et år siden, så havde jeg sagt, at vi kan kontrollere vores tanker, vores følelser og vores handlinger. Mm, Det er også til dels rigtigt. Men overordnet set, det vi kan kontrollere, det er jo vores måde at reagere på. mm, Og derindunder, der ligger der jo selvfølgelig tanker, følelser og handlinger, men de ligger der jo ud fra de paradigmer, vi har, altså ud fra, hvor vi er henne som menneske. mm, Men som jeg ser det, det vi kan kontrollere, det er vitterligt vores egen måde at være på ind i den pågældende situation, vi står i. mm, Den måde, vi vælger at agere på, og igen, vælger at agere, det er sgu ikke med helt fri vilje, fordi det her kommer jo også ud fra, hvad er det for nogle paradigmer, vi har med os, hvad er det for noget historik, vi har med os. Men det er her, hvor vi også så kan begynde at sige, "Men det er uden for min kontrol, så behøver jeg faktisk ikke at beskæftige mig med det." mm. Det blev bare lige meget dybt. Ja, Så jeg jeg ved sidder det. og bliver helt rørt. Fordi det er så nemt at bare lige sige, at vi kan kontrollere vores tanker, følelser og handlinger. Men det er jo i virkeligheden lidt overfladisk, fordi det er ikke altid, vi kan det. Præcis, og det er faktisk det, vi skal forstå her, at de tanker, vi har, de er jo et udtryk for, hvad vi har præget os selv med som Mm, menneske, eller hvad vi er blevet præget med, hvad vi har købt ind i som menneske. mm, Det vil sige, at altså, tanker kommer og går hele tiden, og vi har, jeg tror, op imod 70.000 tanker hver eneste dag. Altså hvis vi skulle kontrollere 70.000 ting med vores bevidsthed, det har vi slet ikke kapacitet til. Det kan det kan slet ikke lade sig gøre. Det er fysisk umuligt. mm, Uanset hvor bevidste vi er, hvor dygtige vi er som mennesker, det er fysisk umuligt. mm, Det, der jo er det styrende, det er jo alt, hvad der ligger nede i vores underbevidsthed, altså alle vores programmer, alt, hvad vi har erfaret, vores vaner igennem et helt liv, hvad vi har fået tillært som barn, som ligesom er det, der ruller snebolden i vores liv. mm. Men det er det, der styrer. Det er virkelig det, der styrer. Men vi kan bestemme, hvordan vi ønsker at reagere i givne situationer. Og det er, selvom vi har en her af paradigmer og programmer med os, så kan vi vælge, hvordan vi ønsker at reagere i en given situation, vi står i. Og det er det, der er inden for vores kontrol. Mm. Og det er jo ikke nødvendigvis let heller, bliver man også nødt til lige at tilføje. Overhovedet ikke. Altså, overhovedet ikke. Det er øvelse. Det er virkelig en muskel, der skal trænes. Det er Mm, øvelse, der skal til. mm. Men, men ja, hvis vi tænker over det, at det er min adfærd, jeg selv kan kontrollere. Det er, hvordan jeg ligesom, hvad jeg gør med det, jeg selv er herover. Hvad jeg vælger at gøre med det, Ja. lige præcis, det er det, jeg er herre over. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg startede på et personligt udviklingsforløb, og der fik vi sådan en mønt tilsendt. Og på den ene side, der stod der reagere, Mm. på den anden side, der stod der respondere. Mm. Det er jo også et valg.
Mm. Og jeg havde aldrig set det som et valg før, det havde jeg slet ikke bevidsthed til. Men det her med lige at spørge dig selv, vil jeg reagere på den her situation, eller vil jeg respondere på den her situation? Ja. Og respondere er jo lige at tage et skridt tilbage, trække vejret ned i maven, og lige mærke, hvad sker der her? Og reagere, det er jo meget gerne den prompte reaktionen, der kommer. Og det er sådan lidt den her dyriske adfærd, at Mm. øhm, jeg bliver kastet ud i noget, jeg ikke lige ved, hvordan jeg skal håndtere, så reagerer jeg, fordi det er lige det, er lige det jeg har først til rådighed. Og hvad end det kan være verbalt, eller fysisk, eller følelsesmæssigt, det er jo vidt forskelligt, hvor vi er henne, og Mm. alt efter hvad for nogle situationer vi står i. Men det her med, ligesom du siger, at give sig selv lov til at trække vejret, og så lige mærke efter, så bliver det fra et mere balanceret sted inde i os, at vi kan respondere på nogle ting. Så slipper vi også for de her energetiske tømmermænd af, at når vi har reageret, så er vi nogle gange kommet til at bide af andre mennesker, eller Mm. komme med et følelsesmæssigt udbrud, eller Mm. lave smæk med en dør, og måske lave nogle handlinger, der ikke var særlig Mm. hensigtsmæssige. Så kan vi begynde at eliminere dem. Øhm, og det gør også, at vi ikke har de her energetiske tømmermænd. Altså vi har ikke det her oprydningsarbejde i at skal forklare, eller modforklare, eller undskylde, eller hvad det nu kan være. Mm. Så der er, altså som jeg ser det, så er der virkelig en øvelse i det her med, hvad kan jeg gøre inde i det her? Og hvad er faktisk egentlig mit ansvar inde i det her? Og med ansvar, der mener jeg, der skal vi også lige holde tungen lige i munden, fordi det er ikke over på andre folks banehalvdel, at vi kan have ansvar. Det er 100% på vores egen banehalvdel, at vi kan have ansvar, eller vi har ansvar for, hvad vi vælger at gøre med det, vi står i. Mm. Så det er simpelt, ja, men det er ikke altid let at praktisere i praksis. Mm. Og vi kommer også nogle gange til at reagere, selvom vi har på en eller anden fredag, hvor vi fik den der mønt besluttet, at vi altid skal respondere, så kommer vi til at reagere. Men hvad gør vi så, når vi har reageret? Der Ja, har vi jo også et valg i forhold til ja, vores adfærd. det har Mange vi. mennesker, i hvert fald tidligere, det vil jeg sige sådan, det er blevet bedre, men så kører man bare i det samme spor. Nu har jeg gjort det her, så kører jeg bare videre. Der har du også en mulighed for at ændre din adfærd. Stop op, evaluere og kursjustere. Ja, Altså groft sagt. ja. Det har du kontrollen over i dit eget liv. Det kan du altid gøre. Sjovt nok, så er vi lige nødt til at snakke ind i det her. Altså sjovt nok, så tror jeg på, at eller sjovt nok, men jeg tror vitterligt på, at vi har alt det, vi skal bruge, det har vi inde i os selv. Men hvis vi har lukket ned for det, fordi vi måske ikke 100%, fordi vi har mere travlt med at være over på naboens græsplæne, så, så kan vi jo ikke, altså så agerer vi sgu ikke som os selv, så har vi så travlt med at være ude af os selv, af en eller anden årsag igen, at vi, at vi ikke, at vi føler, at vi har kontrol, men vi har kontrol ud fra et falsk fundament. Giver Mm. det mening, når jeg siger det på den måde? Altså, jeg havde engang, at hvis jeg havde kontrol over, hvad børnene de fik i julegave, det er bare et eksempel det her. Hvis jeg havde kontrol over, hvad de fik i julegave, så undgik jeg at skuffe mine børn. Hvad fanden er det for noget at give mine børn? Altså, at de aldrig må blive skuffet. Altså, det er jo sygt, ikke også? Både Men det, jeg men havde hvad er det det sådan. også for en mor, som vil, Jamen, altså, men det var jo det her kontrol inde i mig, der havde brug for det her. Øhm, fordi jeg selv nogle gange hader at blive skuffet, men jeg kan jo ikke undgå at blive skuffet. Og skuffet, det bliver vi jo kun, når vi har nogle forventninger, som vi snakkede om sidste gang, ikke har afstemt forventet, eller noget, vi sætter op, som er fuldstændig urealistisk i min optik. Altså, der kan være mange grunde til, at ikke vi bliver skuffet. nødvendigvis, men ja. Øhm, så der er noget virkelig i det her med at blive på vores egen banehalvdel, når vi
når vi er i, hvad vi kan kontrollere. Mm. Vi kan ikke kontrollere vejret. Det tror jeg, vi alle sammen godt kan blive enige om. Vi kan heller ikke kontrollere, hvornår årstiderne skifter. Vi kan som ene menneske ikke kontrollere, hvad der sker ude i verden. Det betyder ikke, at vi ikke må have en mening om det, eller en holdning til det. Det må vi virkelig gerne. Men vi kan ikke kontrollere det. Vi kan heller ikke kontrollere, hvordan andre mennesker tænker og føler og agerer. Men vi kan kontrollere, hvordan vi selv tænker og føler og agerer, når årstiden skifter, når vejret skifter, Mm. når der sker noget ude i verden, eller når nogle mennesker tager nogle beslutninger. Mm. Vi kan altid selv bestemme, hvordan vi ønsker at forholde os til det. Mm. Og så kan man arbejde hen imod, hvordan man vil blive påvirket, hvordan man vil lade sig påvirke af de Mhm. forskellige ting, der sker. Lige præcis. Det er jo, altså det er lidt en sideløbende snak, øhm, men ikke same same. Ja, det er stadig noget, du har kontrol over, Ja, og noget, du kan også vælge at ændre. Hvis vi kan kigge tilbage på udfordringer, så kan vi jo se dem som noget, der bare hakker os ned, eller vi kan se dem som noget, der lærer os dit valg, vi tager igen og igen som menneske. Det har vi også kontrol over. Er det nemt at tage det valg altid? Nej, det siger vi ikke. Men du har poweren selv. vi har poweren selv. Og den er, prøv at høre, den ligger inde i dig, den ligger inde i mig, den ligger inde i Pernille, den ligger inde i os alle sammen. Mm. Så jeg har bare lyst til at sige, lige gør op med sådan en bullshit historie om det her med, at man siger, at jeg havde ikke noget valg. Altså, prøv at høre, det er virkelig bare bullshit, fordi du har altid et valg, Mm. men vi bruger tit den her, jeg havde ikke noget valg, når vi ikke bryder os om nogle af de valgmuligheder, vi har, og Mm. gerne vil undgå at træffe en beslutning. Men vi har altid et valg. Altså, vi har vitterligt altid et valg. Mm. Det er ikke, fordi vi nødvendigvis altid bryder os om de valg, vi har, eller kan overskue konsekvensen af de forskellige valg, men vi har altid et valg. Mm. Jeg sidder ikke lige med mere at byde ind med. Jeg synes, du har været meget øh, ikke at, fordi vi har jo ikke snakket om, hvad der skulle komme ud af den her episode, men det har været meget lige på og dybt og hårdt. Ikke hårdt på den dumme måde, men sådan, jeg ved ikke lige, hvad Ja, jeg mere skal sige. nej. Jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige. Jeg har lyst til, kære lytter, at give dig og skubbe lidt til dig i forhold til det her. Prøv lige at begynde at lægge mærke til, hvornår du er på din egen banehalvdel, og hvornår du kommer over på andres banehalvdel. Mm. Når du så er på din egen banehalvdel, så prøv lige at begynde at være nysgerrig på, hvornår reagerer jeg på noget, altså hvornår føler jeg egentlig, at jeg bliver taget lidt med bukserne ned, og hvornår kan jeg trække vejret og respondere og se tingene lidt mere fra oven, fra et andet perspektiv. Fordi der er noget bevidsthed, der skal trænge igennem her, som jeg ser det. Mm. Altså jeg er jo kæmpe fan af Mel Robbins, som har skrevet den her Let Them Theory, som lige præcis handler om det her, men hvis det er uden for vores egen kontrol, så må vi gerne sige, Mm. lad dem gøre det der. Mm. Og så bagefter så kan vi spørge os selv, hvad kan jeg så gøre ind i det her? Mm. Lad mig gøre noget. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre i mit eget ansvarsfelt, på min egen banehalvdel? Og der er vitterligt noget bevidsthed her, så vi kommer ud af det her reaktionsmønster med bare at reagere på ting, og mere kan træde ind i den her, jeg trækker lige vejret et øjeblik, undskyld, og så mærker jeg ind i, hvad kan jeg gøre ind i det her, fra mit ståsted. Ikke ud fra, I er fandme nogle røvbananer alle sammen, og I skulle også gøre det anderledes, sådan så jeg kan føle mig godt tilpas. Nej, hvad kan jeg gøre for at føle mig godt tilpas Mm. i det her, jeg står i? Mm. Så det er sådan altså det er jo fint følende det her, men vi skal lige ud af tankegangen om, at vi har kontrol over vores tanker, følelser og handlinger. Det har vi til et vist punkt.
Men det vi har kontrol over, det er, hvordan vi vil agere ind i ting. Altså, hvordan vi vil reagere, hvordan vi vil respondere ind i ting. Mm. Og bryder vi os ikke om det, så skal vi have kigget på, kan jeg så justere på på min måde at håndtere mine tanker på? Kan jeg justere på, hvad jeg lader mig påvirke følelsesmæssigt af? Og de to ting vil helt automatisk begynde at påvirke vores handlinger, så vi kan handle anderledes. Mm. Mm. Ja, jeg kan ikke sige det bedre selv. Nej, måske ikke. Så måske er det, fordi der i virkeligheden skal være noget rum til, at du nu kan sidde og mærke ind i, hvad gør den her snak ved mig? Mm. Hvad giver den mig? Hvad kan jeg mærke, at jeg skal tage med fra det her? Fordi det er Mm. jo også en kontrol, vi har. Det er jo selv at beslutte, hvad tager vi med, og hvad tager vi ikke med fra det, der kommer til os. Vi skal jo aldrig tage alt med nødvendigvis. Mm. Det kan vi også selv vælge. Så hvad vælger du herfra? Hvad vælger du at bruge det her til? Har det bare været inspirerende og videre til næste podcast episode? Eller er der noget her, hvor der er noget, der faktisk skal arbejdes med? Det er også et valg, som du Ja, har det er kontrol virkelig over. også, det er virkelig også et valg. Altså, har du fuldstændig styr på at blive på din egen banehalvdel, eller kommer du af og til, eller tit til at bevæge dig over på andres banehalvdel, og rode rundt over i deres måde at reagere på, og hvad du synes, de skal gøre anderledes og alt muligt. Mm. Så prøv lige at trække følerne hjem til dig selv. Der er jo også en anden ting, det er, tager du kontrollen? Ja, Eller lader du dig bare rive med? der er også noget der. Også et interessant spørgsmål at stille sig selv. Tager jeg i virkeligheden kontrollen over min liv, mine handlinger, mine justeringer? Eller følger jeg bare med strømmen? Der er også lige noget der at blive nysgerrig på. Mm. Så det var flere spørgsmål. Det ved vi godt, at du kan håndtere, kære lytter. Præcis. Præcis. Så lad det være motivationen og de tankevækkende elementer for nu. Mm. Og vi vil selvfølgelig elske, at du bruger det, hvis du kan mærke, det resonerer, i stedet for bare at lade det lige være en inspiration. Fordi inspiration rykker jo ingenting. Det gør ikke nogen forandring. Men det gør det, når vi ligesom tager kontrollen over noget. Så sker der også en forandring og et skifte. 100%. Altså det her, det er så klichéagtigt at sige, at vi kommer til at stå stærkere i os selv, men det er vitterligt det, der sker. Mm. Når vi føler, at vi kan blive hjemme på vores egen banehalvdel, når vi har behovet for at rode rundt over i alle mulige andres banehalvdele eller andres blomsterbede, så står vi sgu bare stærkere i os selv. Mm. Så har vi også plads og energi til at vande vores egen græsplæne og lade den vokse og gro på smukkeste vis. Præcis. Yes. Mm? Lad os runde af her, Pernille. Lad os Jeg runde vil også af. tage på ord nu. Du har været Kæmpe, det et stykke tid. kæmpe tak, fordi du er her og lytter med og bruger det, vi kommer med. Det elsker vi. Uanset hvor meget du interagerer eller ej, så er vi taknemmelige for at have dig her. Jeg håber, at det giver mening, og det tænker vi jo, det gør. Ellers vil du ikke spilde din tid på at sidde og lytte. Så tusind tak til det med, du kan bruge. Og så ønsker vi dig en fuldstændig fantastisk dejlig dag. Vi snakkes ved.